Lisa, du skal også sidde, og nu skal... Lisa, kom, jeg skal lige fortælle noget, kom. Rolig. Hvor er du hen nu der? Så. Det var godt. Du har slet ikke fået noget. Hun har ikke engang selv fået noget. Jeg har ikke chokolade. Skynd dig hen til dig, Elisa. Elisa har heller ikke fået noget. Jeg giver til Lisa. Ja, giv lige til Jeg Lisa. har blindet kage. Hey, Lisa har ikke noget kage. Elisa har ikke ret meget, hva'? Godt. Det er kage. Ja, men du sharp, Galil. Snakker på Galil. Ej, du skal ikke åbne begge to. Vi skal også have kage. Læg den lige her på bordet. Det er skidt. Så. Og Peter har et stort kniv her også. Hey, stop. Nu skal I høre. Jamen, det er dig, der skærer om lidt. Okay. Ikke endnu. Vi skal lige synge fødselsang først. Nu skal I høre her. Vi skal synge fødselsang for Elisa og Clara. Har du noget i? Pilen har jeg. Har du læreren? Jeg har heller ikke noget med. Jeg har i pilen. Så har jeg noget. Jeg har Skal jeg vaske lidt? Lisa, åbne. Nej, ikke begyndt det. Prøv lige at høre. Elisa og Clara. Vi skal synge fødselsang. Hvad for nogle trommer skal vi spille på denne tur? Hvad for nogle trommer skal vi spille? Eller hvad skal vi spille på? Hvad for nogle instrumenter? Elisa? Skal vi spille på trommer? Ja. Og hvad skal vi mere spille på? Clara? Hvad skal vi mere spille på? Guitar? Hvad med klaver? Jo, vi tager dem. Okay? Vi synger for dem samtidig. Okay. Så kommer det. Elisa og Clara fødselsdag, og det har de nu, og det er i dag. Elisa og Clara fødselsdag, og det har de nu i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle trommevinder hører. Fødselsdag, og det har de nu, og det er i dag. Elisa og Clara fødselsdag, og det har de nu i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle spille vil, og hør nu her, hvordan vi spille vil. Lisa og Clara fødselsdag, og det har de jo, og det er i dag. Lisa og Clara fødselsdag, og det har de jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle spille vil, og hør nu her, hvordan vi spille vil. Bling, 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 nu synger alle børn med. Hvis I ikke synger med, så synger vi heller ikke med, når I har fødselsdag. Er I klar nu? Ja. Er I ikke jer? Alle de andre børn synger med, så synger vi ikke med, når I har fødselsdag. Er I med? Elisa og Clara fødselsdag, og det har de nu, og det er i dag. Elisa og Clara fødselsdag, og det har de jo i dag. Og hør nu her, Hvordan vi alle råbe vil, og høre nu her, hvordan vi råbe vil. Hurra, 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 hurra. Clara og Elisa, hvor mange år bliver I? 4 år. Hvor mange år bliver du, Elisa? 4 år. Er I klar? Og nu er I med. Det var højt. Skal I så have kage nu? Ja. Ja. Okay. Jeg skal. Du skal dele ud i det. Ja, men skal du... Hvad med de der Hvornår kødfer? får vi det der? Ja, ved du hvad, Tobias, nu Hvis skal I vi lige nu have kage. svarer her. Hov, der er prinsesser. Hvem skal have prinsesserkager? Nej. Alle børn skal have prinsesserkager. Jeg ved ikke rigtig, om de får noget papper, for de synger ikke med, når vi synger. Kun Elisa og Clara synger med. Hov, Ah, Også mig. ja. Vi alle får kage. Alle. og sammen med. Her.
Ja. Nå, det synes jeg ikke rigtig, I gjorde. Jeg sætter mig noget sammen. Nej, du skal ikke spise det. Ja, jeg får tallerkener. Jeg er sammen. Det gør man ikke, Jacob. Men jeg er sammen. Nå, det var godt. Helt åbner den her. Skal jeg åbne? Jeg får lige at skære kage ud. Tallerkener her. Hvor har du det fra? Tina har. Hallo, Tina. Jeg åbner den for dig. Skal jeg åbne den for dig? Skal jeg åbne den for dig? Ej, hvor dejligt, men der er okay. Du kommer for jeg åbner den for dig. Så. Der. Hun går det, Peter. Der. Ja, det er fordi, Det er meget han har det rigtige kniv, faktisk. Wow. Meget store. Shema, hvor mange hænder har vi? Hvem skiller ud, Clara? Prinsesse. Prinsesserne? Skælder de ud? Hvorfor? Det er Peter. Sig hold op til Peter. Godt, Clara. Sådan. Her, Clara. Hassan, skal jeg åbne den? Ja, du skal blive meget stor, Peter. Gør jeg det? Ja. Så er der ikke nok til alle. Nej, det er rigtigt. Du skal også se, Tobias. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ryk dig op. Nej, Ja, han har sagt til mig 16 stykker. det er fint nok. Men Peter skal dem alt for store. Du får gaver lige om lidt, når du har spist lavkage. Wow. Du skal ikke lave det. Det skal ikke være for stort. Nej, undskyld. Jeg tror heller ikke, de små kan spise et stort stykke. Han kan i hvert fald ikke. Han skal bare have et lille stykke ham her. Eller for Tobias meget. skal godt spise. Eller for meget for lidt. Jeg kan godt spise et stort stykke. Ja. Ja, Tobias han er stor dreng. Hvad skal du, Tobias? Jeg er 6 år. Er du 6 år? Ja. Store Og du kan dreng. også godt, Daniel. Du er også stor. Ikke mig. Du er stor også. Det er godt, Hassan. Det er kun os 2. Nej, hvor mange hænder har jeg? 2. Jeg har ikke Kan du ikke få chokolade? Jeg har også en. Bus Lisa عايزة توزع الأول ها. Vida, نعم. ikke så meget, Peter. أوكي jeg henter chokolade til det her. Du kan eftahها. Skulle han ikke? Jeg har 2. Du skal spise lavkage, skal. Vil du over? بابا يمسحها دلوقتي. Jeg tror altså, der er nok. Ja, der er alle oppe i gamle Elisa. Ja, over halvvejs, ikke? Jeg tænker bare, at skal du lige have en, Luna? Værsgo. Og Johanne. Og der er Johanne. Pas på armen. Sofie, du kan godt. Klarer det godt, Peter? Det går lige. Han har spurgt, når han kan skære det ud for mig, så siger han nej, ellers så ligger vi bødler og alt muligt. Peter, Hvad nu? Peter skal altså ikke have så kæmpe stykke. Nej, så tager jeg lidt med så. Det er fordi, Når han er lige kommet her. han skal, fordi han må nemlig ikke få så meget sukker. Ham. Ja, den er lige tør. Den er, ja, og så Den til også, ham. ja, og så et til Vida. Det Yes. skal være heller ikke Også stort. mig, Kili. Jalla, Clara, Du har spis ligesom fået- Elisa, Nå. Clara. Nej, jeg kan ikke lide det. Nå, du er ligesom din far. Og så de to små. Prøv at se Elisa, hun spiser de hele. Gulla. Hvem mangler vi? Og Hvem skal mangle? her. Så er Du må det godt også få. der. Ja. Jeg elsker kage. Jeg lige gå. Ja, det er Hassan. Jeg skal alt. Jeg skal kage.